in my heart. Where wolves collide with works of art, and everything is so hard to explain. Mysteries infatuate me, entangle me so eloquently, enough to drive an honest man insane. Ja, men det er min gode ven Michael Sølsten Madsen, som er en fantastisk illustrator, som har siddet og arbejdet med det her, hvor jeg har givet ham nogle pointer til forhold til pladens indhold, jo, som drejede sig om tid. Og så sagde jeg, at vi skal have noget med noget livstræ, og vi skal hele vejen rundt, og der skal være et timeglas. Kan du på en eller anden måde få indarbejdet det? Og så gav jeg ham ellers frihænder, og så endte vi her. Så vidt jeg husker fra, når jeg har været i Afrika, det ligner et baobab-træ, sådan med en kæmpe stor tyk stamme, og så nogle grene, der går ud fra toppen af det, som så står på en ø, hvor der er, forklar lige, det er grønt på den ene side. Mm-hmm. Ja, hvis man sådan starter i bunden nede i venstre hjørne, hvor træet rejser sig op fra den her ø, som du nævner der, så hvis man ligesom følger urets gang rundt, så starter vi med, at der er blevet træets grene hænger forskellige ting, for eksempel der er en lille baby, der hænger i en stofblik, og så er der en fjeldrevntaske og en studenterhue og en lavkage, der kunne signalisere, at der har været bryllup på et tidspunkt, og en bil og et hus oppe i toppen. Og så bevæger man sig ellers rundt og kommer over på højre side af træet, hvor de grønne blade begynder at blive til røde, brune og så videre og falder af. Og så kommer vi over i bunden, over i højre side på øen, hvor græsset så også er ved at være visnet, hvor der er lidt blandt andet et kranje nede i græsset og forskelligt, der signalerer. Så var der en rejse, der var slut, eller i hvert fald var noget en gang rundt og kunne starte forfra. Altså meget jo øjnefaldende. Der står simpelthen en lige kiste op af stammen på, på over til højre. Lad os bare kalde den dødssiden. Ja, over på dødssiden. Ja. Det gør der. Og det er selvfølgelig fordi, at det er sådan et referencepunkt, at vi jo kun har den tid, som vi nu har at gøre med. Og på et eller andet tidspunkt, så går det jo nok sådan, at vi ligger sådan en der. Og en lille detalje var, at jeg fik faktisk Michael til at fjerne et kors på kisten. Okay. Fordi at døden den er jo reelt for os alle sammen, hvad enten vi bekender os til den kristne tro eller ej, så derfor så er det bare en kiste. And I just sit and watch the hourglass, turning time into a pile of sand. Time is running and it's running fast, the odds are so bad, but I'm doing the best I can. Best I can, yeah, yeah. I'm doing the best I can, yeah, yeah. To live life like a man. Lad os lige vende CD-omslaget om. Så har vi så den, nej, det, jeg ved sgu ikke, om det er den samme ø, men en isø, og der er is og sne på baobabstræets grene. Ja. Jeg mener stadigvæk, det er et baobabtræ. Ja, ja, men det kunne det godt være, og det ligner det også. Jeg har ikke bedt, eller vi ikke talt om, at det skulle være det. Men det er jo den samme ø, hvor det er blevet, hvor det er blevet vinter, og så er der is og sne på træet, og så stadigvæk timeglasset op foroven, som man kan til at vende, og tage ved og vende, og så få en tur mere rundt i karusellen. The hourglass, the timeglass, yeah. Sessions, hourglass sessions hedder hele albumet og handler om tid. Fortæl lige fra, da du begyndte at tænke på at lave sådan en plade til, at det formede sig til, at det skulle alle sammen handle om tid. Yeah. Hvilke processer gik der igennem dine hjerner? Din hjerne, vi har vist nogle flere hjerner, men sådan, hvis vi siger den som et hele. Yeah. Jo, men det var virkelig mange processer, men for lige at indkapsle det lidt, så de hourglass sessions, selve hourglass-ordet er taget fra den første skæring på albumet der, som hedder The Best I Can, og som handler om egentlig bare at ville gøre det så godt man kan med den tid, man nu engang har. Og der er på et tidspunkt en linje, hvor jeg synger, I just sit and watch the hourglass turning time into a pile of sand. Og det er måske et meget godt billede på min tanke med hele pladen som sådan, var, at jeg prøvede sådan som et koncept at arbejde med en hel flok sange, hvor tiden var omgangspunktet, og netop
den begrænsede tid. Ikke? Altså, det kan godt være, at tiden som sådan er uendelig, men vores leg med den er det jo ikke. Så vi har et start og et slutpunkt i det her liv, og der skal vi prøve at få fyldt noget meningsfuldt ind imellem de to punkter. Og det med tiden blev meget præsent for mig i forhold til det større billede, vi måske mange af os prøver at se os selv i de her år, hvor vi lever på en planet, hvor det er blevet tydeligt, at vi beskæftiger os med begrænsede ressourcer, og at vi har det med at bruge af nogle af de, eller mange af de ressourcer, som om de var ubegrænsede. Og det har jo de følgevirkninger, som vi kan se med klimakrise og så videre, og klimaforandringer. Og mit take på det er, at mange af de problemer, vi løber ind i, fordi at vi har misbrugt de ressourcer, det skyldes, at vi simpelthen ikke har ret godt greb om vores påvirkning af verden og den korte tid, vi er her. Altså de to ting i forhold til hinanden er sådan set uforenelige. Vi er her for kort til at forstå vores påvirkning af vores omverden. Så tiden er en begrænset ressource, og jeg tror vi også, at mange af os har det med at omgive os med tiden, som om den ikke var en begrænset ressource. Men ja, det kan der jo være delt af mening om. Jo, men altså, så kan man jo sige, vi har den kort tid her. Lad os holde en fest, og så skidt med efterkommerne. Ja, det kan man da. Selvfølgelig kan man det, og det tror jeg også, mange, der gør, og mange, der har gjort, og der sikkert også mange, der kommer til at gøre. Og det synes egentlig også et eller andet sted, at jeg godt kan forstå, og det skal man også måske tage sig lov til at gøre. Men jeg synes, at hvis man bekymrer sig om, at den her planet også skal kunne fungere for nogle generationer, der kommer efter os, så kommer der også en søndag med tømmermænd og en mandag, hvor vi skal i arbejdstøjet igen, hvor vi skal prøve at kigge på, okay, det var en god fest, men hvordan får vi egentlig stillet et eller andet fornuftigt op med, at vi skal aflevere det her hus igen på et tidspunkt i rengjort og forholdsvis uskadt stand, hvis vi kan. og det stykke arbejde er jo i gang mange gode steder. Jeg tror, det er rigtig godt, at vi taler så meget om det i de her måske kunne vi godt tale mere om det, men at det fylder trods alt mere og mere, at de her klimaforandringer, de er i gang, og at vi er årsagen til, at de er i gang i den grad, som de er. Jeg håber, at vi som kunstnere også kan være med til at proppe nogle ting i den der samtale, hvor det ikke kun bliver statistikker og grafer og såkaldt hårde videnskabelige facts, som bliver spyttet ud i metervarer i overskrifter, fordi de fejler absolut ingenting. Det er alt sammen rigtigt, og det er alt sammen alarmerende. Men jeg er bange for, at reaktionen på den megen information også bliver, at man simpelthen trækker sig. At nogen simpelthen siger, nu gider jeg simpelthen ikke høre mere om, at jeg ikke skal spise røde bøffer, eller at jeg ikke må køre i min bil, eller altså, at man bare bliver træt, og så lukker man af for den form for kommunikation. Så jeg håber, vi kan have de her samtaler på en anden måde også. Give me what you got, lay it on me. Just go and leave my loved ones be. For these bones of mine, I don't care enough. I always knew I would be gone to the stars. Everywhere I look, I've seen it all. Just make this one the final call. Won't you go and leave my loved ones be? And you can have your way with me to the stars. Off we go. The longer I live, the clearer it is to see. Life would not have been life at all without this darkness walking next to me. The longer I live, the less I really want. Mine. Just leave my loved ones be. I had my time. There among the stars is where I'll be, and that's how I want you to think of me. One early morning at the break of day, you'll wake to find me gone and look away. Off I've gone.
longer I live, the clearer it is to see. Life would not have been life at all without this darkness walking next to me. Vi er over i slagsakkens genre rigtigt. Det skyldes egentlig, at når man sidder og sætter sig ned og arbejder med sådan et koncept her, så prøver man selvfølgelig nogle ting af. Og der hvor det her det endte, da jeg prøvede at skrive om de her store ting, det var, at det meget hurtigt blev klart for mig, at det med slagsangsparoler og politiske sange og sådan noget, at det var ikke der, den lå. Fordi man kan sagtens, det kunne sagtens fungere som et stykke håndværk, men jeg synes ikke, det kommunikerede ordentligt. Jeg synes simpelthen ikke, det rakte ordentligt ud. Og sjovt nok, for at række derud, hvor jeg gerne vil ud, så var det egentlig det med tiden, som der blev med det tilbagevendende sted for mig, hvor det virkelig rykkede. Det var der, gnisten den sprang. Og når jeg så beskæftigede mig med tiden, min egen begrænsning i forhold til tiden, vores begrænsning i forhold til tiden, så blev det personligt. Og så kom det til at handle om, hvad vil jeg gerne give videre, når jeg engang ikke er her længere. Og derfor så blev det faktisk en flok sange, som handlede meget om at være her. Og de nærmeste, og nogle værdier, man gerne vil give videre, og den slags. Så det blev det, der faktisk blev det indholdsbærende på bøden. Og altså, det der tid, det er jo for fanden noget mærkeligt noget. Nu, som vi sidder og snakker, så har en god snak, så siger vi, tiden den gik lynhurtigt. Ja, det er rigtigt. Ja, og så kan der være gået et par timer, ikke? Og man synes egentlig bare, at man lige havde sat sig ned og drukket en kop kaffe, ja. Og andre gange, så snegler den sig afsted. Ja, så den er jo overhovedet ikke til at få styr på. Det kan også stå stille. Den kan også stå fuldstændig stille, ja. Ikke? Ja, ja. Så ja, det har været spændende at arbejde med, vil jeg sige. De 11 sange, som er på den plade, det er jo kun mit lille aftryk. Ikke? Altså, det kan jo, man kan jo for den sags skyld arbejde altid med det her, og aldrig blive færdig. Ikke? Jo, så tror jeg også, altså, alt efter hvor gammel man er, så har man fået forskellige perspektiver på tiden. Ikke? Ja, det gør man nemlig. Det er lige præcis det, jeg kan huske, da jeg var barn. Ikke? Hvis bare mine forældre stod og lavede aftensmad, nogle gange så sad jeg ned og grundede over, hold kæft, hvordan kan de stå og lave noget, der er så kedeligt i så lang tid? Ikke? For det har jo føltes som i hvert fald et par dage, ikke? Altså, hvor de stod der med ryggen til at lave aftensmad. Ikke? Og nu om dagen, ja, der smutter tid jo bare, som jeg ved snart ikke hvad. Nej, ja, sådan jeg tænker, at 10 år tilbage, det er sgu ikke ret lang tid siden, men 10 år frem, hold da kæft, det er lang tid. Ja, det virker som lang tid, ikke? Ja, men før vi får set os om, så er det her om 10 år, ikke? Ja, ja. Helt enig. Jeg så, hvad hedder han, Morgan Freeman, den amerikanske skuespiller, der rejste rundt i verden og lavede en udsendelse om verdens forskellige religioner. Ja. Hvor han så konkluderer til sidst, at det vi ikke kan forstå, det er tiden og rummet, at rummet er uendelig, tiden er uendelig. Så han konkluderede, at tid og rum, det er simpelthen det, der er Gud. Ja, det var da egentlig en meget interessant kobling. Ja. Og jeg er sikker på, at han har meget ret i virkeligheden, for det vil jeg da egentlig give en hver den udfordring at prøve at sætte sig ned og forstå de to ting. Altså, jeg tror, det måde, vi kan forstå det. Nej, vi kan ikke forstå det. Vi kan ikke forstå det, vel? Nej, måske skal vi føle det. Jeg tror, vi skal forstå, at vi ikke kan forstå det. Ja, forstå, bare find ro i det. Kan vi ikke forstå med vores logik. Men jeg tror, vi kan føle det. Jeg tror, vi kan mærke det, når stunder bliver lange, og når der bliver ro. Og vi kan finde det der øjeblik i os selv, hvor vi sådan kan mærke efter. Så tror jeg godt, vi kan fornemme, at ja, ting er langt, langt, langt større, end vi med vores forholdsvis begrænsede ressourcer kan begynde at lave om på. Wait up, mama. Don't move so fast. Pushing the pressing into the pit. I'm counting my blessings, and it takes a while. With all the beauty around me, my first and my second and my third child. Wait up, mama, wait if you will. I wonder what it takes to make you stand still. I can't keep up, it's like you have wings. I'm used to keeping the pace with slower things. It is a cruel world. Der lang
tid, da I var i studiet. Føltes lang tid. Ja, vi havde et par omgange i studiet. Altså, jeg har lavet nogle grundindspilninger derhjemme hos mig i mit studie, som har været nogle akustiske guitarer og nogle vokaler. Og så har jeg taget det med over i Dennis Algrens studie på Obie Road i Aarhus. Og der har vi haft en enkelt session på en uges tid. Og så har vi holdt nærmest tæt ved et års pause, hvor vi har gået og lyttet på de første ting. Og så tror jeg, vi tog en uge mere, og så var vi faktisk mere eller mindre ved at være der. Så har Dennis brugt noget tid på at mixe det til sidst. Ja. Har jeg kigget rigtigt på indlægget? Udover Kajsa Vale og Astrid, som jeg aldrig kan huske hendes... Lohenris. Ja. Lohenris, ja. Der synger kor, men altså, I er ikke flere end jer. Altså Dennis, som... Det er os, der har spillet på den, ja. Ja. Og Dennis har, udover at være tekniker og producere, spillet... stort set hele, altså alt, rytmesektion og rigtig mange strenge instrumenter, og hvad der har været tangent også. Var det et valg fra din side, at sådan skulle det være, du ved, at Dennis Algren, han kan det hele, han kan både spille, og han kan producere og være tekniker? Altså, det har det egentlig ikke på forhånd været et valg, fordi Dennis og jeg, vi har arbejdet sammen på, jeg tror det her er den femte plade, der er egentlig ikke rigtig noget, der er aftalt på forhånd. Når jeg har gjort det før med at komme, hvor jeg har lavet vokalerne og guitarerne, eller de grundlæggende guitarer, og så vi bygger op derfra. Og så finder vi lige ud af, hvad der skal ske. Og det kan være, at Dennis så sætter sig til et trommesæt, og vi får fat i en bas, og vi prøver at prøve nogle ting ind. Og så finder vi ud af, at jeg lægger lige her trommer på nu. Og så ser vi lige, hvordan det kører, og så får vi bygget nummer op stille og roligt. Og så kan det være, at der kommer en anden trommeslager forbi, og så vi beder vedkommende om, at kan du ikke lige prøve at gå ind og lægge nogle trommer på det her nummer? Der kommer en anden bassist, kan du ikke lige gå ind og lægge en bas på? Det er sket på andre plader, men på den her, der blev vedbelægget egentlig bare ved de ting, som vi fik bygget op i studiet sammen, som vi beholdt som grundsporene. Og det kan også have noget at gøre med den femte, vi laver, så nu er vi egentlig sådan ret sikre på, okay, ved du hvad, vi gør sådan der, det er fedt. Eller vi ved, hvornår det er fedt, det vi har prøvet af, og så bliver vi der. Hvad så, når du skal ud forhåbentlig og spille en hel masse gange for verden, og i hvert fald Danmark til at begynde med? Altså, jeg mener, Dennis Algren, han kan ikke både være lydmand og spille alle instrumenterne i bandet. Nej. Altså, Dennis har jo travlt i rigtig mange andre sammenhæng. Han spiller rigtig meget med Tine Dikorp, blandt andet, og... der live, der for det første spiller jeg det solo, bare mig selv og guitar, så er man tilbage til det, til oplæggene, som de var, ikke? Og så spiller jeg det i et lille setup med blandt andet med Ida Gormsen, som er en bassist, som jeg har arbejdet sammen med tidligere i nogle andre sammenhænge. Og så tager vi det med ud på den måde. Ja. Har du så tænkt at tage den her plade, altså de her sange, ud og spille sådan en koncert, der hedder The Hourglass Sessions, og du har jo et længere bagkatalog, eller vil det så være dem, der egner sig bedst live fra den her, og så noget af det andet? Ja, det bliver en blanding, men jeg vil sige, de live ting, jeg kommer til at lave her hen over de næste par år, det bliver fortrinsvis ud fra den her snak, vi har haft om tidens gang, og planetens ressourcer i en eller anden form for skønsom blanding. Og der har vi også nogle budskaber, eller jeg har nogle budskaber, jeg gerne vil ud med i den sammenhæng. Så det er de afglassessioner, der kommer til at blive bærende, så kommer der til at være nogle af de sange fra de andre blader, som passer ind i den sammenhæng. For det er der nogen, der gør. Vi har altid beskæftiget mig med det, social bæredygtighed og ulighed og identitet og kærlighed og de her ting. Faktisk på alle mine blader. Så der er en del sange, der hører ind, eller kan høre ind under, eller kommer til at være med. Og så kommer det også til at bære, hvad der bliver sagt mellem numrene her, og håber faktisk et eller andet sted også at have en samtale med folk. Så det bliver jo virkelig også en slags musikalsk kvarter at komme ud med. If this was the end, the final moment, how would you and I spend our last few minutes? Would you tell me you were happy? We lived life with all we had on to the end. The finish line with all we
someone. But when their days are gone, so are their memories. I would tell you my dream had come true. Should we get to live through live with